Kom nu. Hvorfor vil du ikke tale med mig? Hvad? Prøv lige at se på mig. Du skal slet ikke presse mig. Jeg har gjort det fuldstændig klart, at jeg ikke vil have kontakt. Stop. Stop dig selv, Jacob. Tror du på Gud nu, eller hvad? Ja. Hvor fanden kommer det fra? Seriøst. Er det normalt, det der? Børn, der kaster med bolde, der ikke er der. Du kaster rundt med blomster, der ikke findes. Men du forstår det. Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg prøver bare på at hjælpe dig. Fordi jeg savner dig. Vil du gerne hjælpe mig? Så tag væk herfra nu. Lover jeg nok skal ringe. Det sagde du også sidst. Prøv lige at stoppe med det der. Det sagde du også sidst. Du ringer ikke til mig. Okay. Vil du virkelig gerne hjælpe mig? Ja, det er det, jeg vil. Så forsvind af helvedes til. Pas på! Pas lige bolden. Det er en selvhenter. Du skal have vores bold.